Velkommen tilbage til det kreative hjørne. Det, som jeg tænker, jeg vil tale lidt om, det er det her med, når stenene de har rigtig meget statisk elektricitet, ligesom de her har, hvor de kan se, at de sidder sådan ligesom indeni, og kan være rigtig svære at få ud af bøtterne. Og der har været forskellige forslag derinde på forum, kan jeg se, men jeg har også læst et sted, at man kunne købe sådan nogle her, som er sådan nogle ark, man lægger i tørretumbler, netop for at modvirke statisk elektricitet i tøjet. Og det skulle være rigtig godt at fungere, så det tænker jeg, vil prøve af det sammen med jer, eller vise jer, hvordan jeg har tænkt mig at gøre det. Og det, jeg forventer, er selvfølgelig sådan et øjeblikkeligt resultat, altså noget, jeg kan se med det samme. Så nu må vi se ad. Jeg vil sige, når man sådan lige åbner den, så er de, altså lige dem her i hvert fald, er meget parfumeret og lugte. Jeg håber, at man på et tidspunkt, eller på et tidspunkt, ikke man, men at jeg på et tidspunkt kan få fat på nogen, der ikke er lige så stramme i lugten eller duften. Det kommer an på, at man er til parfume. Det er jeg ikke så meget i mit tøj, må jeg indrømme. Det er til dels, fordi jeg er allergisk over for det, så, men det gør de. Det er bare sådan lidt, at det skal man lige være klar over, synes jeg. Nå. Men selve arken, kan du se, tager bare ud. Det ser sådan her ud. Ja, de her gør i hvert fald. Og det, jeg havde tænkt mig, det var at simpelthen tage og skære det i stykker, og så proppe det ned i. Så. Og så må jeg bare klippe det her, og så klippe det i en størrelse, så det kan være nede i bøtten. Sådan der. Og så tænker jeg, så skal jeg sådan ryste lidt for at få det her. Sådan perlerne eller stenene bliver påvirket af det. Det bliver i hvert fald noget bedre, det må man sige. Jeg kan være, at jeg skal prøve at komme et der til side. Komme et nyt i, måske. Jeg dele det her lidt til det. Altså jeg forestiller mig lidt, at det skal være lidt ligesom, hvis det kommer i tørretumbleren. Altså så ligger det jo også at rystes rundt sammen med tøjet. Og så skal de her ark her ligesom absorbere den statiske elektricitet i stedet for. Det er tøjet, der gør det. Og jeg vil sige, at det er, synes jeg, er en okay løsning. Jeg er helt med på det der til hurtige løsninger, der virker øjeblikkeligt. Og det må man sige, det gør det her. Så det er der noget, jeg har tænkt mig at gøre fremadrettet. Det er da helt sikkert, fordi jeg synes, at det er enormt irriterende. Jeg synes, at det er enormt irriterende, at man kan få sådan her. Jeg håber, I lagde mærke til før, hvor meget de hængte op af, og det gør de altså ikke lige så meget med. Jeg tænker, de bliver nemmere at få ud af bøtten, end de var før. Før var der mange flere, der hang op og ned af kanten, end der er nu. Så kan jeg lige prøve at lægge jer ved at lægge dem til side, som jeg har brugt. Og denne her, jeg har nemlig lige et par stykker mere, jeg kan prøve af på. Her der kan jeg næsten se, hvordan de danser derinde, når jeg sådan... Lad os se, når jeg... De er lidt mørke, jeg ved ikke, om man kan se det. Jeg vil sådan se, hvordan de hopper derinde. Så, den prøver jeg lige at tage. Det skal nok ikke være så stor, når bøtten ikke er så stor. Sådan der. Altså lige nu, så er det, kan man sige, der har jeg brugt rigtig mange af de her. Jeg er ligesom været sidst på projektet. Så der er jo selvfølgelig ikke så mange tilbage, og jeg har ligesom klaret det, men jeg vil gerne være fri for det, hvis jeg kunne komme til det. Det er da helt sikkert. Altså jeg har i hvert fald umiddelbart en oplevelse af, at stenene bliver langt mindre statisk elektriske, og meget mere rolige at arbejde med. Jeg tror ellers, at bare vil lade det liggende hernede. Men jeg synes i hvert fald, det virker sådan. Den her lader jeg bare ligge dernede, så vil jeg se, om det gør noget. Jeg har en til, hvor de også. Der kan man måske se, at de sidder på siden her. Og det er sådan helt normalt for nogle af dem. Også når jeg sådan har åbnet, så jeg har åbnet æsken her, så har de siddet. Det gør de så ikke i dem her. Men på nogle af dem, så har de siddet på indersiden her og ved låget. Det er selvfølgelig også godt nok.
Men jeg kan da se, at der er nogle af dem, der sidder her sådan lidt. Jeg skal se, om jeg kan vinkle den. Det er lidt svært med kameraet her, men måske man kan se, hvor nemt de sidder oppe i. Så der tager vi det også bare lige og smider et par stykker i. Klipper lige nu. Og jeg tænker, hvis ikke der skal mere til end det, som jeg har brugt lige her. Altså, så der er 24 ark i sådan en kasse her, som jeg har bestilt eller købt. Så, så jeg tænker, at så, så er man da sådan rimelig, altså så har man da til et stykke tid alligevel. Ja, jeg tror nogle gange, hvis de er rigtig slemme, så tror jeg faktisk, de skal ligge i. Altså det, som jeg også lidt er ud, man kan sige, min udfordring her, det er altså også lidt, at nogle af de perler, der ligger nede i, kan også være, fordi de sidder, at de har voks på sig, er det derfor, de ligger, at de sidder lidt fast på, på glasset. Ja. De, jeg har i hvert fald en oplevelse af, at de er nemmere at få til at arbejde med. Så jeg vil da helt klart sige til, og jeg vil også selv prøve det af nu her, nu var det ikke så længe forhåbentlig, før jeg skal starte et projekt op, at, fordi jeg har også oplevet det der med, at så sidder man der, og så hænger de fleste af perlerne på indersiden af lynlåsposen, og det er da smadret irriterende. Og så lige måske lige droppe sådan en sådan et par stykker her i, fordi hvis man så bare kan få det meste ud, så hvis der så sidder et par stykker tilbage, så tænker jeg, det overlever man måske nok. Men så lige drop sådan et par stykker ark i, og så lige lukke den i, lad der være noget luft i, og så lige vende hovedet bunden på, på posen. Det tænker jeg, eller det må, det tænker jeg faktisk godt kunne være løsning på det, og kunne være en god og hurtig løsning på det. En anden ting, jeg tænker lige vil bruge 2 minutter på, det var, og nu tager jeg lige rydder det her lidt af vejen. Sådan der. Det var det her med, med dem, der hænger sammen. Jeg ved, jeg har vist det før. Og der, det er et spørgsmål, der bliver ved med at dukke op. Men det, som jeg ikke har vist før. Og det er det der med, som jeg også skrev på som kommentar. Ja, man kan ikke gå ned på udstyr. Det er jeg, altså, at jeg vil være den første til at blankt lægge mig fladt ned og sige, at da jeg kommer afsted med det, så bliver jeg nok en gadget girl og vil gerne have så meget udstyr som muligt. Selvfølgelig relevant udstyr, det skal være noget, jeg kan bruge til noget. Men jeg prøver også gerne noget af, selvom jeg ikke er helt sikker på, om det virker. Eller om jeg kan bruge det til noget. Og en af tingene var, at jeg havde jo læst om de her. Og set dem på nettet, og de kan fås i alverdens farver. Og det skulle være sådan så, at det er sådan en kværn. Der sidder så nogle pigge her på indersiden, og det sidder der tilsvarende på den anden side. Sådan så når man putter sten ned i her og drejer rundt, så tvinger man stenene fra hinanden. Der er nogen, der har skrevet derinde på forumet, at man skal være opmærksom på, at det slider rigtig meget på stenene. Det har jeg ikke sådan nogen holdning til, for det synes jeg ikke, jeg har oplevet. Men jeg synes heller ikke, det virkede. Altså det gjorde ikke nogen forskel for mig. Jeg synes ikke. Og det passer vel ikke, fordi jo, de skilte dem ad, men for det første slog det stadigvæk med, at der var rigtig meget statisk elektricitet, fordi hey, det er plastik der, plastik mod plastik. Men også, at så kunne jeg ikke få dem ud af det her igen, fordi de så sidder de nede i de der mellem de her hakker her, eller pigge, og så skulle jeg sidde alligevel sidde med min, hvad pind jeg nu havde, og sidde og bruge denne her som beholder, og det synes jeg heller ikke var smadret smart. Så måske jeg kan finde på noget andet at bruge den til, men lige det her, det der er den godt nok råd på den der, det var en fejl køb. Det som jeg bruger rigtig meget, det er den meget simple teknik med de her grønne bakker, som man jo får i alverdens mængder, når nu at man jo flere at lader man køber, jo flere bakker får man enten af dem der eller af de her. Men jeg synes at de her er de nemmeste at gøre det med. Det må jeg indrømme. Det er det, der giver mest mening for mig i hvert fald. Nu tager jeg bare dem her, fordi jeg ved, at de er i forvejen nogle rigtig dårlige sten. Så det gør ikke så meget, jeg får mast dem lidt til højre og venstre her. Og det er desværre nogle, jeg skal bruge. Jeg tror også, jeg har fået lidt ekstra med af dem, ser det umiddelbart ud til. Men det er nogle rigtig dårlige sten. Nå, pyt med det. Nok om det. Jeg har puttet, også fordi det er en god farve,
putte dem her ned i. Den her ovenpå. Og så gør jeg, at jeg ryster den lige. Lige så jeg kan få dem sådan til at flade ud. Og så trykker jeg sammen her ovenpå. Og fordi det er sådan nogle bløde bakker, så kan man godt gøre sådan her. Og så ryste den lidt. Og så kan man godt høre, at det siger knas, måske, hvis man er heldig. Så jeg kan tige stille. Og når det knaser, så er det simpelthen fordi, at man får skilt de der sten ad. Og det, jeg godt kan lide ved det her, det er, at det er noget, jeg kan gøre efterhånden, som jeg bruger stenene. Det vil sige, at hvis jeg får hældt dem op i en bakke og tænker, ej gud nej, de hænger sgu da sammen alle sammen her, så kan jeg simpelthen tage dem og hælde dem, enten alle sammen eller nogle af dem, op i de her grønne bakker, få skilt dem lidt ad, hælde dem retur igen i den bakke, jeg nu arbejdede fra, og så kom videre. Og jeg må sige, det er en simpel teknik, men for mig virker den i hvert fald. Og det er ikke noget, hvor jeg tænker, at det er en masse besvær, eller der skal en særlig teknik til, eller noget. Altså, de her bakker er meget, du kan sgu, undskyld mig sproget, men du kan faktisk udsætte dem for næsten hvad som helst. De er meget bevægelige. Og de går ikke i stykker, altså det er sådan, det er nogle gode bakker til det i hvert fald. Så det var sådan set bare det, jeg tænker, at jeg lige vil vende for nu. Jeg håber, at den næste video, jeg lægger op, at det er enten, at jeg har afsluttet det her projekt her, og jeg viser, hvordan jeg laver limlak, eller lægger limlak på. Og laver de der færdige. Det er det sidste, jeg gør, inden at jeg lægger limlak på. Eller også så er det en video om det nye projekt, hvor jeg viser, hvordan jeg med bytterne, gør med bytterne, hvordan jeg sætter mærker på og sådan noget, og får styr på systemet. Men det var alt for nu. Kan I have det rigtig godt. Vi ses inde på forum. Hej hej.